Nå, men skal vi ikke øve os på det mad til den femte? Jo, lad os do it. Let's do it. Lige smør. Gør det. A few moments later. Vi kan noget hælde. Kan jeg så lige en gulerod, Lars? Skal jeg bruge nogle af de der grøntsager til? Nej. Hvad så? Tog du nej. Tog du ikke den sidste gulerod, hva'? Nej. Ja. Helvede. Der er fordi, ja. Helt sort her, Riks. Ej, gud det der. Kan sagtens vise. Jeg tror, den er ved at være færdig. Og så giv mig lige tallerken. Så ved du, at det ikke kan ramme. På tallerken. På tallerken. Skal også have salat på? Nice. Tag den. Det er godt. Perfekt. Hvad synes du om vores pandekage? Synes jeg, at pandekage er utroligt dårligt. I må være glade for, at det er køkkenet, der kommer og laver mad til jer den femte. Det er det går ikke. Jeg klipper mig ud. Bare lige det ud, når vi snakker. Ja. Ej, det skulle vi have haft med. Fik du det med? Ja. Jeg optager det hele. Skal jeg lige lave det igen?